Jamen goddag og velkommen til 4. afsnit. Og i dag der har vi Gustav med. Ja. Og i dag der vil jeg gerne vise jer min helt spritnye XP-farm, som mig og en der hedder Emil har lavet. Den har vi brugt omkring 2 dage på at lave. Og jeg har hjulpet Kasper lidt med at samle nogle... For helvede. Der var ingen af de der... for helvede. Gider du godt skride med dig, mand? For satan. Det gjorde ondt det der. Jeg bliver dræbt af Enderman. Skal jeg komme op og hjælpe? Det behøver du ikke. Jeg er allerede dræbt. Gør bare sådan her. Sådan der igen. Hvorfor nederen, mand? Jeg er simpelthen dræbt af Enderman. Fucking idioter, mand. Der er igen erfaring at starte forfra. Shit. Der er 1, 2, 3, 4 zombier. Og 1. Der er Enderman igen. Skrid noget med dig, mand. Det er fucking Enderman. Skrid noget med dig, mand. Jeg vil have mine ting. Der er zombier og creepers lige nu. Og en af de der lidt små nogle. Og væk. Så går det væk. Når jeg overhovedet nogensinde. Okay. Jeg skriver ned højt. Og det er DPA mellemrum. Sådan der. Så til for helvede. Ja. Shit. Der. Nej. Her. For helvede. Ja, okay. Tak for... Oh my god, det var meget bedre hjemme i mors seng. Chok. Eddie. Jeg har kun 2 af deres liv tilbage. Shit. Okay, du skal bare klikke T, og så en tast op, og så klik Enter. Ja. Tak skal du have. Okay venner, det bliver lige lidt senere, vi viser jer den her XP-farm. Det er min ting. Jeg har dem. Jeg hopper lige over edderkoppen. Hvor ondt, mand. Der er bare sådan... Bare sådan 3 edderkopper, man skal kæmpe imod, mand. Så smut dog med, mand. Ja, det kan jeg ikke, for jeg har kun meget få liv tilbage. Kommer der også med en creeper. Sådan der. Tak for det, creeper. Den sprang lige... Jeg kommer lige at hjælpe dig. Men det er... Det behøver du ikke. Jeg har allerede dræbt den. Men jeg har kun 1 liv tilbage. Har du? Ja. Det er virkelig nederen. Du har heller ikke noget mad, mand. Sådan der. Jeg kommer og redder din mor. Jamen det behøver du ikke. Jeg er allerede hjemme. Og jeg skal lige have lidt mad her. Jeg skulle lige til at tage en af hestene og ride over til dig. Lad være med at tage hestene om natten. Det er rigtig, rigtig dumt idé, fordi så har vi ikke flere heste, jeg kan ordne på. Jamen, de dræber ikke hestene, de dræber kun mig. Ja, men hestene, de kan også komme til at dø. Ja, hvis jeg leger med creepers. Jeg er også... må ikke fjernes fra ovne eller kister. OK. Få mine ting. Ja, du kan bare tilbage til mig. Nej, jeg er lige her. Okay, det kan jeg så ikke se. Nå, men bare tilbage til mig, så må vi så tage den derfra. Se, velkommen til XP-farmen. Det skal lige siges, Mark, jeg så vi er rigtig gode til at TPA. Ja. Der har vi den dejlige spawner, som vi helt tilfældigvis fandt. Må jeg få,
Nej. Men, hey, giv mig det. Nej. Det, Nej. ja, det er, ja, bare giv mig det. Så har jeg ikke noget. Okay, så får du også lige... Hvad har du mere udover? Jeg havde også et stykke træ. Jeg havde et stykke. Du havde det der, og det der, og... Ja, det Og... ups, undskyld, det var ikke meningen, jeg ville have taget det på. Du havde det der, og det der, og... Havde du mere? ligner, du har en eller anden sok. Jeg har, det der havde jeg også tåler i. Sådan der. Værsgo. Det må vist være det, du havde. Så hernede, så kommer der af de der dejlige one. Jeg håber lidt på, at der også kommer andre ting, men det synes jeg ikke rigtig, det gør. Det er sådan, det er vores lille hyggelige XP-farm. Vi har altså en helvedes masse ovne, som en, der hedder Emil, han har sat. Ja, hvorfor hedder det kun et jernsværd? Pas. Har du døbt det noget andet? Nej. Jeg savner pæs. Goddammit, det regner. Jeg blev våd. Så var det, der kommer en charge creeper. I må ikke være her. Hey, Gustav, din ting ligger herovre. Eller er det mine ting? Er det mine ting? Er det mine ting? Hvad hedder det? For satan. Du skal ikke bagfra. Nej. Oh shit. Skud for mig. Skellebro. Skal du dø, Skellebro? Jeg er skud. Kom her, din zombie John. Kom her, Ja, John. skal satme Kom bare her, gøre det der. Kom her, kom her. Hvad er det her for en klods? Hvad for en hvad? Hvor? Over ved XP-farmen. Nå, det er en Emil, han har bygget. Jeg ved ikke hvorfor. Han bedt som bare. Nå ja, forresten, jeg kan lige prøve at se en gang her, hvor det er Emil, han bor. Det kan jeg lige prøve at vise jer. Det ved jeg godt. Ja, men det ved de andre ikke. Han har bare bygget sådan et kæmpe hul. Det blev først meningen, at vi skulle have XP-farm herover, men det... blev det ikke rigtig til. Jeg kan lige prøve en gang her. Det her. Det er hans sted. Okay. Task. Hvor han har for... Jeg skal tisse så meget, så jeg overvejer, om jeg skal pisse ned i min plads. Ej, går du for helvede på toilettet, mand. Nej. Jeg tror lige, det holdt op, så begynder det fandme igen. Jeg kommer over til dig, Christian. Okay. Gør du vel? Yeah! I'm here. Ja! Slask. Au. Og sådan, vældig fucking doof. Fedt nok. Og vældig fucking... Nå, nu har vi bygget en XP-farm. Nu er bare lidt spørgsmålet, hvad pokker skal jeg så bygge? Hey, har du set, at jeg har skrevet nogle skilte hernede? Ja, det har jeg. Til Emil fra Gustav Bille. Tillykke med dit nye hjem. Ja. Lortig. Hey, fed hvad? Derfor jeg må hjælpe til i hullet. Ja. Og undrer du dig over det her glas og det der hegn og det? Mm. Det var da jeg sad og fangede det herinde. Og jeg overvejer lidt, hvor pokker skal jeg må lave den der kæmpe wheat farm. Det kan jeg godt at vide. Det kan måske være, at jeg skal begynde at lave det der hegn færdigt. Det har jeg faktisk mod på lige nu. At lave færdigt. Hvad man skal gøre det? Ja.
Jeg har en masse træ hernede. Og en helvedes masse ting, jeg ikke skal bruge til en skid. Hvordan er det? Og det. Og det der. Resten det kan komme over i. Det kunne også være fedt, hvis det var, man havde sådan en skraldespand. Skal vi ikke bare lave en skraldespand? No. Ej, jeg er godt nok træt. Klokken er også 22:49 er klokken. Jeg er ikke træt. Nej, du er jo også hardcore. Yeah. 64, 64 og 46, okay. Så det vil sige, ud af 46, der skal jeg lave en hel masse pinde. Så bare jeg må bruge halvdelen. Og ud af det. Jeg tror, det er sådan her. Jeg er ikke sikker. Jeg prøver lige at komme ud af det hus. Men det var ikke sådan der. Okay. Det gør det vel. Hvad laver jeg egentlig sådan her? Når jeg kigger, hvad du hedder inde på Minecraft. Fordi man kan ikke se det der ø, så hedder du Kasper Hoff Sover. Så ja, det er rigtigt. Skal jeg komme ud? Nej, jeg har tænkt mig at blive herinde resten af dagen. Hvis det er, så kan du hugge noget træ til mig. Det kunne jeg faktisk godt gøre. Det var meningen, jeg ville have gjort sådan her. Buga. Nå, det havde du lige planer om, hva'? Ja, det lykkes bare ikke. Nej. Nå, så må vi se, hvordan der hvorledes vi kan gøre det her hegn her. Det er eddermame også noget af en stor opgave. Vil du høre den her? Det er et kæmpe arbejde, mand. Jeg kan ikke helt huske, hvad det ene Benjamin Jensen havde lavet. Alle børnene sad på julemandens skød. Bortset fra Paul, tror jeg det var. Han sad på hans bil. Ja. Okay. Okay. Det er sådan lidt rip. Tak for info. Nå. Nå. Jeg kan i hvert fald lige starte med den her op. Hvorfor er der også nogen, som der har hugget alle træerne halvt op? Hvorfor har du ikke hugget dem helt igennem, Gustav? Hvis der er der er det ikke der har hugget alt det her træ herude? Hvor der er kronerne tilbage? Nej. Og så er det Emil. Så der er vel skal jeg have fat i. Helt seriøst, der hænger bare en masse trækroner op i luften og svæver. Det er lækker. Jeg har plantet træer. Nå, okay. Prøv engang at komme herover og kigge en gang. Hvor er du henne? Herovre ved hegnet. Bare tilbage, hvis det er. Du er så dygtig til. Ja. Sådan der du. Så ser vi nemlig lige. Accept. Prøv at komme herover og kigge en gang. Kom til. Derovre. Derhenne. Derovre. Jeg kan ikke lige fjerne dem.
Det herude, det er ikke mig. Nej, man kan jo ikke lige fjerne dem alligevel, og det kan du få som opgave. Jeg troede faktisk, det er ikke, der har gjort det. Det tror jeg også. Men jeg skal nok hive fat i ørerne på mig, når det er, han kommer. Egentlig svarede han der i dag, da du spurgte ham. Jamen, han sagde bare, at hans lillebror spillede på hans computer. Så... så ja, han kommer ikke ind i dag, eller det... Han har ikke været herinde i dag. Så men jeg håber da, han kommer ind i morgen. Så... Kan det ikke lade være med at regne? Kæft, det irriterende. Har du glemt, hvad jeg ser på? Hvad siger du? Har du glemt, at jeg ser på? Nej, det har jeg ikke. Hvorfor da? Fordi vi taler ikke sådan til dem. Nå. Nej. Det kan jeg jo nok ikke. Det kan jeg nok ikke, jo. Ej, alle ser. Okay, nej. Jeg har tænkt mig at gøre noget, ligesom Robin Samsø gør. Nå, hvad er det? Et lille bitte dagens spørgsmål. Nå. Nu mere aftenens spørgsmål. Hvilket fag kan I bedst lide? Hvilket fag kan I bedst lide? Nej, men jeg kan ikke engang... En kage! Hvilket fag? Fag... ja, det fag, ja. Altså mit yndlingsfag, det er, hvor man laver ingenting. Frikvarter? Ja. Lige præcis. Jeg ved lektiecaféen. Der havde jeg bare som om jeg læser en bog. Nå. Og så når jeg først, når hun siger, at vi er fri. Ja. Hvor kan man ikke kan gøre sådan her. Så har jeg faktisk ikke rigtig mere træ til at kunne gøre resten færdig. Jeg kan ikke gøre hegnet færdig mere lige nu, fordi så skal jeg overhente mere træ. Jeg skal så bare lige, hvornår skal jeg gå i seng i dag? Jeg ved ikke, hvordan tid gik du overhovedet i seng i går? Jeg gik i seng kl. 8 om morgenen. Seriøst? Ja. Fuck, hvor nasty. Står jeg op en time efter. Rip, man. Og satte mig ned på Minecraft. Sygt nok. Og jeg var ikke engang træt, da jeg gik i seng. Jeg kan ikke spille Minecraft. Du er så sindssygt, du er. Nu må jeg lige se en gang her, hvordan kan vi udnytte det her. Ja, det er faktisk en gave, jeg har fået af Gustav, det her. Hey. Den dejlige dreng. Nå, se en gang. Der er den gave. Så er der en gang. Nå, men hvis jeg kunne gå ud og fælde noget af det her træ herude. En kylling. Jamen, kan man tage den her? Var det det? Nej, var det der? Nej, Kom her, på lidt svært.
Hvad nu? Jeg blev omringet af zombier. Sejt. Kom her, få lidt med mit sværd. Kom og smag mit. Ja, det er lidt svært engang. Nå. Men lige nu der er jeg i gang med at hugge træ til min dejlige hegn. Så vi kan lukke Gustav ud. Så jeg kan aldrig nogensinde kan komme ind i borgen. Min dejlige hegn. Ja. Hvad er det? Du lyder bare som om, at hegn det er bare det bedste, du ved. Hey. I love this. I love hegn. I love you, hegn. Okay, jeg skal bare lige sige til jer alle sammen derude, jeg er ikke så god til engelsk, på trods af, at jeg har gået i skole i mange år. Hvad sagde du? Det var ikke til dig, det var til seerne. Nej, Kaleb, you're in the game. Det er David. Hvad sagde du til dem? Jeg sagde bare, at jeg ikke er så god til engelsk, selvom jeg dog alligevel har gået i skole i lang tid. Altså, klap. Ja. Kan jeg sige lort til sådan? Okay, og med det sidste skue? Håber bare ikke, han ringer til mig. Hvad sagde du? Jeg siger, jeg håber bare ikke, at David han ringer til mig, fordi jeg kan ikke tage den, fordi jeg snakker over Messenger. Og han ringer over Skype. Det ved jeg næsten, jeg vil næsten ved med. Så for fed bad. Tak for, at jeg måtte hjælpe til i hullet. Til Emil fra Gustav Bille. Lykke med dit nye hjem. Der er sådan lagt 3, 6... 64, 64 og 9. Ja, okay. Okay, 6, 12... 18... Ja. 60 penge. Jeg prøver at skrive til David. Tyrebommet, 2 stykker brød. 14 sukkerrør. Og 6 frø. Kan vide, om han svarer. Det er bare lidt det, hvordan man finder ud af, at han faktisk er blevet muted, eller hvad det hedder. Rip, han kan ikke svare. Det var sådan. Og 30 flere. Er jeg blevet muted herindefra? Nej, jeg siger bare, at så det er bare der, hvordan man finder ud af, at han er blevet muted, siden han ikke svarer. Jeg har lige skrevet til mig, han svarer ikke. Jamen er det vel ikke stadig, fordi hans bror... Han er lige tilbage over til mig. Fedt nok. Og Emil? Nej, David. En der hedder David, ingen jeg kender. Hey, vil du vise ham XP-farmen? Nej? Ja. Ja. Okay, så skriver jeg lige til ham, at han skal komme hen til dig, og at du kan bevise ham vores XP-farm. Hvem er det, han er? Han hedder Kaleb. Eller hvordan man nu siger det, taler det.
Man siger, at jeg skal komme over til Borgvej. Nej, et eller andet. Man siger, at jeg skal komme over til borgen. Kasper? Ja, jeg har lige skrevet til ham. Hvorfor er det, jeg hele tiden kan høre zombier, men der kommer ikke nogen hen til mig? Tak. Fuck, det er kedeligt det her, mand. Okay, kære venner, jeg er næsten færdig med at finde træ. Jeg ved godt, det er rimelig kedeligt alt sammen, men sådan er det. Hold nu lidt endnu. Ja, stort set. Godt og vel. Han er ikke med. Jeg skrev, kom til ham. Ja. Og han følger ikke efter mig. Ja. Jeg ved heller ikke, hvor han er henne nu. Nej. Jeg tror stadig ikke, han er inde i borgen. Det kan da godt være, han er der. Godmorgen, ja. Kalix. Er I egentlig medlem af borgen? Ja, det er han, men han er meget sjældent herinde. Det er faktisk rigtig lang tid siden, han har været herinde. Så er jeg næsten færdig. Jeg mangler lige de sidste stykker. Ja. Kom med. Okay, hvis det er, så kan du... Ja, okay. Hvad betyder Y? Nu går han væk fra mig. Han samler æg. Nå. Den skal han prøve æg til. Jeg tror, der er en ved, hvor den er. Der falder æbler til mig. Sej. Så skal jeg lige have fjernet den sidste, og så skal jeg lige have sat settings. Det var på vej over mod Emil. Nå, jeg kommer lige over og kigger. Hvordan? Spore. Jeg kan bare lige af med alt det her træ her. Jeg har sindssygt meget træ på mig lige nu. Det kan være, at jeg skal gøre sådan her først. 1, 2, 3, 4 stacks. Og 61. Sejt. Jeg tror sgu, det er lidt bra. Ellers så viser jeg ham bare ja. Okay, jeg har mange ting, men jeg tror lige, at jeg tømmer lige alle, hvad jeg kan i min intertest. Eller min intertest. Min inventory. Eller hvad der nu kan fjernes. Eller... Jeg har været hernede, jeg har vist ham det. Og han virker ikke særlig interesseret. Nå.
Den her farm er rimelig... Natur til mor. Ja. Den her farm er rimelig dårlig. Hvad er det for en farm, han mener? Er det XP-farmen? Er det så? Sig det til din bror. What the? David har sgu... Hvad fanden mener du med det? Skriv det til din bror. Han har sgu da ikke nogen bror. Er du? Ja. Jeg troede, du mente, at det var Emils lillebror. Nej, Emils lillebror har slet ikke været herinde. Det mener du ikke. Jo. Det er mig og Emilie, som der har lavet den derovre. Og grunden til, at Emil han ikke har været herinde i dag, er fordi, at Magnus har spillet på hans computer. Men han har ikke spillet Minecraft, han har spillet noget andet eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er, han har spillet. Jeg har slået dem. Fuldstændig totalt. Og du selv kan sige det. En ting, vi kan blive enige om. Jeg udfordrer en kraftedeme til en duel. Gør det bare. Bortset fra, at jeg kommer til at dø. Ja, det tror jeg sgu også. Gør. Og så kan jeg jo lige bygge lidt videre på... Jeg synes det derovre er mega fedt. Ja. Men hvad har tilladelse til at sige sin mening? Okay, bare sådan noget. Der. Det er god. Okay. Hvis den var dårlig, kunne han så ikke holde det lidt for sig selv? Det ved jeg sgu ikke. Det er... Ineffektiv. Okay, fair nok. Og hvad betyder det? Pas. Det ved jeg sgu ikke. Det ved jeg sgu heller ikke. Man kan tage et sprog, som vi godt kan forstå. Hvad er det? Du skal have noget med en liter. Ja. Ja, så hvad var det? Jeg skal ned med et lille tablet. Ses. Yes, hej. Kan vi godt spille lidt herinde i morgen? Det kan vi sagtens. Hvad tid i morgen? Det ved jeg ikke. Jeg står nok op klokken 10. Og så skal jeg spise morgenmad. Altså jeg ved ikke, jeg skal nok skrive eller ringe til dig eller lade dig, jeg ved noget mere. Ja. Okay, Ses. det gør vi ja. Hej. Nå, kære venner. Så er det kun også tilbage. Så går vi sådan efterladt. Hvad fanden kan man lave noget om?
Jeg har faktisk også nogle pinde herinde, det kommer jeg lige i tanke om nu. For jeg først i tanke om TP mig, gør jeg det. Jamen, så nu skal vi lige over og kigge en gang, hvordan fanden han gør det. TPA. Ej, ved du hvad, jeg gør sgu lige sådan her, bare lige af sikkerhedsmæssige årsager. Det bliver sgu aldrig til at gå galt. Så trækker jeg kun det med, som jeg skal bruge. Ja. Så kan man sgu også have TPA. Nå. Han har sendt mig en anmodning, og han har sendt mig... Nej, jeg har sendt ham en, og han har sendt mig en. Ja. Og det er så hans... Okay, og... Okay, der må så være en spawner heroppe. Skill. Sådan der. Jeg ved, om han kan Skype. Det kan faktisk være meget fedt, hvis han kan Skype. Så kunne det måske være, at man bedre kunne forstå ham. Men det gør vi nok i næste afsnit. Det vil jeg lige prøve at finde ud af. Så jeg vil også sige tusind tak, fordi I ville se med. Vi ses. Hej hej.